I Malawi er tusinder af børn allerede smittet med mæslinger eller er i fare for at blive det. Siden februar har en epidemi hærget Malawi og nabolandene Zimbabwe, Sydafrika og Mozambique. Siden årets begyndelse er antallet af patienter steget støt. Flere end 9.000 er blevet påvirket af udbruddet. Malawi har ikke oplevet en epidemi i det omfang i 13 år, og sundhedsvæsenet er ikke klar til at håndtere en situation som denne. Noget af den medicin, vi skulle bruge, havde vi ikke. For eksempel A-vitamin. Men det er blevet meget bedre nu. Vi har også fået støtte fra Læger Uden Grænser, som har givet os antibiotika og A-vitamin. Læger Uden Grænser arbejdede i forvejen i Malawi med et HIV-AIDS-program. De eksisterende hold er blevet forstærket siden mæslingeudbruddet, og i dag arbejder flere end 1.300 mennesker for Læger Uden Grænser, de fleste fra Malawi. De arbejder sammen med Sundhedsministeriet om at uddanne personale, skaffe vacciner og medicin og med at behandle patienter. Vigtigst er arbejdet med at vaccinere i de områder, der er værst ramt af epidemien. Læger Uden Grænser vaccinerer børn fra 6 måneder til 15 år i 6 forskellige områder. I alt kommer vi til at vaccinere omkring 3 millioner børn. Folkene i lokalsamfundet er klar over, at der er et udbrud, og de er selvfølgelig bekymrede. De har bragt patienter til hospitalerne, og de taler meget om Jakubu, som de kalder det. De har spurgt, hvad skal vi gøre? Hvilken slags medicin skal vi tage? Hvad kommer til at ske med mig? Der har været stor bekymring. I en vaccinationskampagne i det omfang er logistik en afgørende faktor i Læger Uden Grænsers arbejde. Det er blandt andet at sikre, at vaccinen holder en bestemt temperatur. Det vil sige, at fra den ankommer til landet til at indsprøjtningerne bliver givet, skal den holdes på en bestemt temperatur. Det betyder fryseelementer, køleskabe konstant, 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen, indtil vaccinationskampagnen er færdig. Det kræver også en masse biler for at få vaccinerne og køleboksene bragt ud på steder i rette tid. Mæslinger er en meget smitsom sygdom, der smitter gennem snot, nys og hoste. Patienten får feber og udslæt. Men sygdommen kan også medføre alvorlige komplikationer. Hvis den ikke behandles, dør mellem 5-20% af patienterne. På trods af arbejdet med at begrænse epidemien i Malawi, er den fortsatte smitte en stor bekymring. I begyndelsen af juni havde udbruddet nået epidemisk omfang i 23 af 28 distrikter i Malawi. Læger Uden Grænser har besluttet at optrappe indsatsen og har arbejdet for, at flere penge internationalt bliver afsat til vaccinationer. Det her er Congo Brazzaville. Familierne her stammer fra nabolandet, den demokratiske republik Congo. De er flygtet fra den vold, der hærgede i deres hjemland i oktober 2009. Flere end 120.000 mennesker har krydset Ubangi-floden, der løber mellem de to lande. De venter stadig på at kunne komme til at leve under ordentlige forhold. Situationen er vanskelig. Vi har ingen mad eller tøj, og ingen hjælper os. De elendige forhold øger risikoen for smitsomme sygdomme. Læger Uden Grænser yder nødhjælp i området, hvor flygtningene har slået sig ned. Vi ser ikke meget underernæring. Den virkelige epidemi her er malaria. Vi har nye patienter hver dag. Omkring 40% af alle konsultationerne er med malaria-patienter. Antallet af flygtninge har betydet, at landsbyernes indbyggertal er blevet fordoblet, eller i nogle tilfælde firdoblet, og det har tvunget indbyggerne til at dele deres ressourcer. Før var der 137 indbyggere, nu er der flere end 2800 flygtninge. International nødhjælp er ikke nået frem eller er kommet i meget utilstrækkelige mængder. På et halvt år har flygtningene kun modtaget 700 ton fødevarehjælp. Behovet er på 1700 ton om måneden. Det lidt, vi har modtaget, er allerede forsvundet. Vi har brug for ris, salt og olie. Flygtningene er bekymret for at vende tilbage til DR Congo.
Begge landes regeringer forsikrer, at situationen er stillet af, og at de godt kan vende tilbage til deres hjem. De fleste vil dog ikke rejse tilbage nu. De er bange for, at konflikten ikke er over. Siden jordskælvet har flere end 1 million mennesker levet under dårlige forhold i telte eller under presenninger. Og det har medført mange ulykker i hjemmene. Denne mand boede i et telt, der blev antændt af et stearinlys, og han fik alvorlige forbrændinger. Johnny fik stød og var efterfølgende nødt til at få sine underarme amputeret. Jeg er elektriker. Jeg arbejder med kablerne. Jeg fik stød, og mine arme blev forbrændt af elektriciteten, og jeg faldt. Min venner bragte mig herhen den 18. marts. Dette er Haitis eneste specialiserede brændsårsafdeling, der ligger på St. Louis Hospitalet i Port-au-Prince. Læger uden grænser driver afdelingen, som har omkring 30 sengepladser, 3 telte og en operationsstue, hvor de mest medtagende patienter får skiftet deres forbindinger. Huden beskytter kroppen mod infektioner og bakterier. Når patienterne mister deres hud, bliver de meget skrøbelige. Brandsår er meget almindelige i Haiti siden jordskælvet. Folk bor i overfyldte områder og bruger stearinlys og små blus til at lave mad på, og det øger risikoen for ulykker. De fleste af de patienter, vi ser, er blevet brændt af flammer. Det er normalt teltet, der er gået ild i, og personen i teltet bliver forbrændt. Vi ser også brandsår fra kogende vand og olie og fra stød. Patienterne er på afdelingen i flere måneder, før deres sår heler. Patienter som Johnny, der har fået amputeret sine arme, skal også have proteser. Fremtiden, det ved jeg ikke. Jeg har ikke mine arme mere, men jeg får proteser. Jeg tror stadigvæk, jeg vil kunne arbejde, fordi alt, hvad jeg har lært, er i mit hoved. Det er min plan, det jeg har i hovedet. Der har været vigtige fremskridt i kampen mod AIDS de seneste år. Den medicinske behandling er blevet tilgængelig for flere, og patienternes livsvilkår er forbedret. Der mangler dog stadig meget, og de seneste års fremskridt er truet. Læger uden grænser er bekymret for den nuværende stilstand eller reduktion i de penge, der bliver brugt på at bekæmpe AIDS. Mens vi sidder og snakker, dør mennesker af AIDS. Millioner dør. Der er stadig 6 millioner afrikanere, der venter på at komme i behandling. Det betyder, at deres tilstand vil blive værre, de vil blive syge og dø. De største aktører er den globale fond og PEPFAR, et amerikansk regeringsorgan. Begge forudser, at de vil reducere midlerne, hvis de ikke allerede har gjort det. Denne specialklinik i Sydafrika er blevet hårdt ramt af nedskæringerne. Vi fik at vide, at vi ikke kunne sætte flere i den livsforlængende ARV-behandling, fordi der ikke var penge til det. Derfor er vi nødt til at afvise patienter. De, der ikke kan komme i behandling, er bekymrede, for ofte er de meget syge. Vi ved ikke, hvor mange af dem, der er døde, eller hvad der er sket med dem. I dag modtager 4 millioner mennesker verden over AIDS-behandling. Det er alt for få. Næsten 2/3 af alle smittede mangler adgang til antiretroviral medicin. Den andel kan stige, hvis der bliver færre penge til behandling. Læger uden grænsers medarbejdere er i stigende omfang konfronteret med efterspørgelsen på hjælp. Sundhedsministerier, lokale og internationale NGO'er beder os om at træde til med medicin for ikke at løbe tør. I Malawi var Sundhedsministeriet i fare for at løbe tør. Læger uden grænser blev nødt til at give dem forsyninger til omkring 3 måneder. Fremskridt i kampen mod AIDS kræver stadig tid og penge. Hvis der ikke bliver gjort noget for at genopleve donorernes interesse, er det patienterne, der bliver ladt i stikken. Og de vil få selskab af de patienter, hvis forløb bliver afbrudt på grund af manglende medicin.